Sådan lægger du fliser. Når du skal lægge fliser i haven til interesse eller indkørsel, er vejen til succes et grundigt bundarbejde. Hvis du er præcis og omhyggelig med det gruslag, som fliserne skal ligge på, er du sikker på et både flot og holdbart resultat. Her skal den nye flisebelægning passe i niveau med en eksisterende. Spænd derfor en snor ud mellem to målepinde, så du overfører flugten fra de eksisterende fliser. Dette skal du bruge. Skovl og trillebør. Langt lige vatterpas. To lange vandrør. Pladevibrator. Brolæggerjomfru. Fliseklipper eller vinkelsliber. Sørg for at køre rigelig grus på, inden du begynder at trække af med et langt vatterpas. Det er meget nemmere at skrabe overskydende grus af, frem for at skulle køre mere på. Vand gruset, inden du komprimerer overfladen med pladevibratoren, som du i øvrigt kan lege. Brug vibratoren til de store arealer og en brolæggerjomfru, hvor du ikke kan komme til med maskinen. Når gruset er komprimeret, skal afstanden fra gruslaget op til den udspændte snor være maksimalt en flises højde, så der er plads til at justere og fylde efter med lidt grus hen ad vejen. Lav to små render i gruset og læg to vandrør ud med en afstand lidt mindre end det lange vatterpas. Vandrørene skal ligge præcis en flises tykkelse under den udspændte snor. Brug nu det lange vatterpas eller en såkaldt retskinne til at trække gruslaget af med. Træk ind mod dig selv i zigzagbevægelser, så du fjerner overskydende grus. Når du har rettet af, fjernes de to vandrør forsigtigt, og renderne fyldes op med grus. Med lidt forsigtighed kan du godt gå på det afrettede gruslag. Det er en temperamentssag, om du ønsker at lægge fiberdug ud mellem grus og fliser. Fliserne ligger lidt løsere, men til gengæld kan fiberdugen minimere problemer med ukrudt. Læg de første rækker sten parallelt med facaden et par stens afstand fra soklen. Så kan du senere lægge de sidste sten og kompensere for eventuelle skævheder i soklen. Bland fliserne, inden du lægger dem, så undgår du uheldige partier med samme farve. Lige så snart du har lagt sten nok til, at du kan sidde på dem, er det herfra, du skal arbejde videre, så du ikke beskadiger det afrettede gruslag. Fyld med det samme fugen mellem den første række fliser og facaden op med fugesand, så fliserne ikke kan bevæge sig eller forskubbes. Nu skal overfladen igen have en tur med pladevibratoren, så fliserne kommer til at ligge helt i samme niveau, inden du kan fylde fugerne op med fugesand. Brug kosten i diagonale bevægelser. Små fliser eller sten kan med fordel kortes af med en fliseklipper. Større fliser må deles med en vinkelsliber med stenskæreskive.